Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag laver vi morgenlandmesterskabet, og hvis det lagger lidt for mig, aner jeg virkelig ikke hvorfor. Det er lidt irriterende, men ja, det må jeg vel så lige lære at leve med. Så i dag laver vi morgenlandmesterskabet. Mega fedt. Og der har vi også simpelthen en af Brave Night. Ej, seriøst. Tidligere i dag, der snakkede jeg med nogen fra klubben, fordi jeg er med i en af Brave Nights klub, så snakkede jeg med nogen fra klubben, og så lavede Anna en prank på os, med hun havde knækket sin stemme, og det var så irriterende, for vi troede alle sammen på det, og når Anna hun så var sådan, og så Willow sagde, at, Anna var på lydløs, fordi jeg snakker over Discord, så hun, at Anna var på lydløs, fordi hun ikke kunne sige noget, og så da hun tog sig selv af lydløs igen, sagde hun, at det var en prank, og så blev vi alle sammen lidt halvsure på hende, fordi det var en prank, og vi havde sådan, og det er sådan, at knække stemmen, det er sådan en meget seriøs ting, så hun så bare pranker os, det. Det er bare ikke lige orden, Anna, altså. Og hun sagde, at det var en video, fordi hun skulle lave 3 pranks på nogen, og så, ja, nu, hvis I går ind og ser på Anders kanal, kan det være, at jeg på et eller andet tidspunkt ikke kan høre min stemme i en af videoerne på sådan en prank-video, hvis hun laver sådan en lige i øjeblikket. Det lagger helt vildt meget i dag, jeg aner ikke hvorfor. Det lagger aldrig for mig, så det må være et eller andet. Nok fordi jeg har været sådan ude og spillet en tid, altså sådan, hvor jeg bare trykker på Windows-knappen, og så spillede på noget andet, eller også fordi jeg har noget andet åbent, og så lagger det sådan lidt. Hvor er det bare dårlig timing, altså lort, altså. Lort! Ved du, ja, det er lige før jeg giver op, ikke? Det er lige før jeg giver op. Jeg skulle have noget at skifte hest. Eller bare fuldstændig have ladt være med at være med i mesterskabet. Det, måske kunne det have fikset det hele, altså. Anna, hun står bare altid højt plads. Oh my god, jeg er virkelig dårlig til pole bending. Nej. Jeg giver snart op. I det mindste får jeg da 25 jordvægtsskillinger. Sagde jeg også til mig selv, inden da jeg gik i gang med mesterskabet. I det mindste får jeg da 25 jordvægtsskillinger for nothing, altså. Okay, jeg bruger aldrig nogensinde den her hest til et mesterskab igen, fordi den, det kan den i hvert fald ikke finde ud af, eller i hvert fald ikke med alt det her lag. Det må være lagens skyld. Jeg giver den en anden chance på et andet mesterskab senere i dag, hvor der ikke lagger så meget. Jeg håber, at lagen så bare lige pludselig giver mig en milliard jobvækskillinger og en milliard starcoins, fordi så kan jeg købe hvad jeg vil, og så, ja. Det lægger også bare for meget. Men hvad fordi jeg har sådan et andet hest, der spiller åbent lige nu. Det lægger bare for meget. Lægge. Nå, men siden det lægger så meget, så gider jeg slet ikke at spille. Eller jeg gider slet ikke at filme, fordi det lægger så for meget. Så ja, jeg håber, at vi ses i min næste video, og så, vi ses.